Alle stænglerne kommer fra den retning. Florentina, nu kommer vi. Jeg tror, vi har udløst den alarm. Hvad nu? Team Spidey, de vil uden tvivl prøve at stoppe mig. Jamen, goddag, Team Spidey. I spilder tiden. Min skabning er alt for stærk til at stoppe. Ikke for os. Wow! Florentina har mig. Wow! Spidey, vi får dig ned. Hey, sæt mig ned. Ghosty, pas på. Tak for sent. Jeg kom fri. Tak. Hey, team. Hjælper I mig lige? Vi kommer, Sven. Det er helt forkert. Se med Lizards mixtur for Florentina til. Det stopper snart. Kom så. I har måske bristet jer fri af stænglerne, men hendes små blomsterknopper er ikke sådan at bide skeer med. Hendes blomsterknopper er ikke sådan at bide skeer med? Hvad skal det nu betyde? Måske det der. Det ligner godt med blomsterknopper. Wow! Så det var, hvad han mente med bide. Pas på! Wow! De er sultne, men i det mindste kan stænglerne ikke nå os herop. Men det kan blomsterknopperne. Afsted! Stop så! Jeg er ikke din frokost. Forbi igen! Sving videre, venner! Sving videre! Stænglerne fører vist den her vej. Laboratoriet må være i nærheden. Billedet afsted! Det er forbi, Lizzie. Nu tager vi... Florentina? Wow! Hun har forvandlet Lizards laboratorium til en jungle. Kan I se, Team Spidey? I kan ikke måle jer med min storslåede skabning. Kig op! Pas på! Wow! Pas på blomsterknopperne! Flygt fra mine blomster! Min videnskab er umulig at slå! Hvad laver du? Slip mig øjeblikkeligt! Jeg befaler dig! Wow! Hjælp! Få mig ud herfra! Vi har dig! Florentina er virkelig stærk! Jeg må lave en modmixtur, så jeg kan gøre Florentina normal igen. Hey, lille ven! Giv Spidey lidt plads. Og I to bliver der. Kom nu, Florentina. Slip ham! Det kilder! Stop! Næsten færdig. Så, okay. Mixturen er klar. Du er nødt til at hælde det ned i plantens største blomsterknop. Mener du den, du sidder i? Ja! Så må vi trække dig ud først. Parat? Jeg slap fri! Skjul mig! Hold den store plante væk fra mig! Okay, Florentina. Luk så op. Vær så. Wow! Mixturen! Rolig, Spidey. Jeg tager den. Hej, Florentina. Kom nu, det er mig. Jeg har den. Husk nu, at vi er venner. Jeg har vandet dig og trukket gardinerne fra, så du fik sol. Vi har haft nogle gode snakke i køkkenet. Du må ikke gøre det her. Spidey, værsgo. Har den. Her kommer den lækre mixtur. Jeg tror, den virker. Vi gjorde det. Woohoo! Du store firben, jeg må se at komme væk. Slå om igen. Du har forårsaget nok ballade i dag. Tag den plante. Jeg er færdig med havebrug.